super mærkeligt. Det er da meget smart, så kan de tømme det, når det er overfyldt. Men hvis det fungerer, det virker ikke som det fungerer lige pt. i hvert fald. Men det er ikke kun kummerne, eksperterne har øje på. Da folk rykker ind på campingpladserne i lørdags, der lige fra klokken 16 og frem, så stiger ølforbruget ret markant. Og så 1-2 timer efter, så piker kondomsalget. De her prikker, det repræsenterer så en iPhone, som er tændt, og hvor den her app er downloadet. 70.000 af festivalgæsterne har indtil videre downloadet festivalappen og kan følges på alle tider af døgnet. Der må jeg nok sige, det synes jeg er lidt mærkeligt. Det er meget mærkeligt, synes jeg. Ja, så er det creepy, altså alle skovgange. Det er lidt unødvendigt, det synes jeg. Jeg kan ikke forstå, hvorfor. Det har noget med sikkerhed at gøre, det har noget med at sikre, at folk kan komme væk. Sådan nogle ting kan man bruge det til. Vi kan så også kigge på, jamen dem herude, flytter de sig overhovedet herover, eller skal vi have nogle lokale fester kørende her? Alle data er renset for personlige oplysninger. Derfor mener Per Østergaard Jacobsen, at det er i orden at overvåge gæsterne. Nu overvåge jo et meget, det har sådan et negativt klart. Altså jeg vil sige, at vi følger dem, og vi følger dem for at kunne give dem en bedre service, for at kunne optimere sikkerheden, for at kunne give noget tilbage i form af nogle informationer. Jeg har ikke noget imod, at de kan se, hvor jeg går rundt på festivalen. Altså sådan der, hvis det kan hjælpe med at gøre noget godt for festivalen, ja, så synes jeg, det er helt vildt godt. Rigtig godt, og specielt sådan noget med netop, er der for mange mennesker et sted, fordi det bliver for voldsomt nogle gange, ikke?